Velkommen ind for her Unibet Expert TV-studiet. NFL-sæsonen er i fuld gang. Den sidste kamp her i første spillerunde, altså Monday Night-kampen, spilles mellem San Francisco 49ers og Los Angeles Rams, altså to hold fra Californien. Jesper Elming, du er med mig som altid, når der er NFL på programmet. Hvilke hold trækker sig sejret ud af det opgør? Det gør Rams. Jeg vil vente med mig at sige, 49ers, det er ikke San Francisco 49ers, som vi kender dem. Altså som det her hold fra 80'erne, som var så alt dominerende med Montana, Rice og så videre. Altså angrebet nu består af en flok no-names. Altså det er ikke Fordums styrke, og det er det heller ikke på forsvaret. San Francisco 49ers havde jo et modbydeligt forsvar, da de for nogle år tilbage her var i Super Bowl, og der er simpelthen, de er faldet fra en efter en. De har stadigvæk en Navarro Bowman, hvis man lige skal name droppe en, men det er slet ikke det her forsvar, som var så hårdt slående for nogle år siden. Til gengæld så Rams, det er et hold på vej opad, og jeg ser helt klart, at kampen om Californien her, at der er det Rams, som kommer til at trække sig sejrsrigt, hedder det, ud af den kamp. Ja, Rams plejer vi jo at kende som et hold fra St. Louis. Nu er de blevet flyttet, eller er flyttet til Los Angeles. Hvordan tror du så, deres sæson bliver her i de nye omgivelser? Jamen, det bliver meget, meget spændende at følge. Altså, jeg vil sige, preseason er jo typisk sådan noget, som ikke er så hyped, og der måske ikke er udsolgt på stadion. Men der havde Los Angeles Rams altså lige to gange 90.000 tilskuere til deres kampe, og det virker som om, at hypen er tilbage i Los Angeles omkring at have et NFL-hold. Altså, der er så mange college-hold, og så mange tilbud om alle mulige ting, man kan tage til i Los Angeles. Så derfor har det været sådan, at jamen, kan et NFL-hold få succes i Los Angeles igen? Og NFL har holdt lidt tilbage med at få et hold derud. Nu er det lykkedes at overbevise nogen om, at det var en god idé. Stan Kroenke, St. Louis, man kaldte dem St. Louis, Rams' ejer, jamen han valgte simpelthen at flytte dem fra St. Louis til Los Angeles. Nu er de i gang med at bygge et nyt stadion. Det kan være, at de er i gang med at bygge noget rigtig, rigtig stort. Rams har været mellem middelmådig og ringe i mange år. Vi skal helt tilbage til 2003 for at finde en sæson, hvor de vandt mere end 8 kampe. De håber, at 2016 kan være vendepunktet. Om det allerede i år, de kommer til at vinde 8 kampe eller mere, det er for tidligt at sige. Men det er i hvert fald, det bliver spændende at følge, og det er et spændende hold, som nu har hjemme i Los Angeles. Ja, og hvis du får ret, Jesper, så starter de i hvert fald sæsonen med et rigtig godt resultat, nemlig en sejr over 49ers. Vi får se, hvordan det går. Husk, Jesper er tilbage hver eneste uge med friske spiltip på udvalgte NFL-kampe. Find dem alle sammen her på unibet.dk.